Christine Jacobsen, ikke har som min gang noget så. Kise du, Nicky Kleist, har råd til min gang noget så. Uku, han er din usut gange ud lidt. Ni vil se gange ud lidt, at lagt til fisk af et 1,20 meter. Det ser du. Der kun er nisse jo slutlunde på rige sag. Vivi Mathiasen, ikke har som min gang noget så. Uman er min gang nit bjerre rejert på dig. Der er det sjovne mindre, at lagt til kassar. Tässä du isinnäkin sitten uuni aktiivinen kemsimi idäisattu nukahtaa saisattakään. Ällähti loppuun. Tässä ku mä sekut sumi fiit maksu. Tää mä sät, tää ku sä kaffiissa voit. Minä on siudien, uuman nakidudisset nullu. Tää ku sä kaffiissa kattaa voit. Tää mä ennäkut. Nomi, umen na miru. Unam misit. Inisisi mabut. Tasa, piyakariyak pata. Unam minak, atlak tisin lang usak. Vivi Mathiasen, ikakasam mingan nasok. Si ulu ni pariyasak. Umen na mitang mariyo sa dam. Ayoko, piyakarasimak pa si put. Så det var en unge kado, 1,20 meter. Vivi Mathiasen nip. Så vi slår mig under med koppa. Petra Amosen, så siger vi op på sit tro. Petra Amosen, der er bedre på. Der var det med andre kud Christine Jacobsen. I Græsæk. Christine Jacobsen, hun mander. Hammedan, Jørgland er gården rapport. Der er mandet gud, Nicky Kleist, og du min gang, der så nu med bræsser. Nicky Kleist. En meter 20. Jamen, syv som morgen, når den er gået en rapport. Der er man 1,30 meter. 1,25 meter. Nu kunne jeg sige, at man er nærmere min. 5 centimeter i karter min. Og fedt det så. Vivi Mathiasen. Det er også min andre så. 1,25 med 20 løsken på rest så. Jeg synes, at det er en god idé.
tabadu anami albertsammiu imadin tamam eliskammiu rekortilisimaam aktikun gamesa singtumarlu 2016 imitu in mitar 87 simar Nu minder Bjerre Putt, der er jo des Vivi Mathiasen. Bjerre Bo. Jamme, siger så morgen om, at gå en rapport, du slipper på Petra Amundsen, umændig vi. Sommernummer, det var tilbage. Der var du Christine Jacobsen, det gør som ingen anden lidt. Sådan brugte du sødt til kvinden, ikke kan du høre? I dag. Hun er jo inden også. Så. Han var jo god. Claus Nielsen, ikke? Der må jo godt tænke, at det er jo så sødt. Ja. Ja. At du kan sende en rapport, der er meget dem, der er god. Så. Christine, ja. Jakobsen. Ja. Mig den jeg tjør sig med hver. Så. Der ser du mig, at Guds Nicky Klaas drager du min gang lidt på rært du sænger på. Nu er mig, der er en søm i Paris så. Nicky Klaas. 1,25 meter, og han er godt på ræsser. Jeg kunne have en rapport, der stammer om ikke. 1,25 meter, siger sommeren om mig. Han går ud. Man er 1,30 meter. Vivi Mathiasen, gør som ingen andre så. Nu minder mig, bliver så. Så det går jo svinget. Koppa. Som søn er mugajartan om min akkurat. I dag, så. I nu min gange med. Petra Amundsen, nu men min gange også, det slipper. Så jeg tænker ikke, at Christian Jacobsen, ikke har så mange andre så. Sjuldlok.
qulerutiistigilaarpaat amma eqqorsimava siullernernermini eqqorpaa taatulliuss tulliutto tullerinneriuk uva nikilaarsimammata paatsungilaartunga tangumma vivi matiasennip portussuseq inmila 25 ila 30 attaqqinna siullernertimik tasseqqorpa ta portussusa 5 cm-imik qaffanneqarpo Tämäsekut. Tässä Nikki Kleist in mitä traumin periaatteessa on. Kutsa jahtoa ruoamikku. Mä en nyt niissä luoda ajaksi. Nikki Kleist. Nu mig man der kuts brærne som en bjergalpo. Tässä minuutit pingasut iluenni, piarallinen naavu. Piarallinen tässä. 1,30 m, syvyslammaa syyn pärjässä vaan. Nattopaa, ämmärrytä mennään kuona kappa. Tää mennä 1,35 m, pärjässä vaat. Umenna mi Vivi Mathiasen siger sluttende Paris så. Vivi der mamma mi Paris kan sig sluttende så vidt at godt om det går at man en for med tre om. Vivi Mathiasen siger sluttende så vidt Paris der på. Vivi ikke har så mere år. Se on se, että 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 se on Sortier på sin i den minitor, og en unge tyder der Peter Amussen. Christine Jacobsen, det gør som ingen andre, så mandag det klinger op.
piaqerpata nukappiaqqat 2004 mi sissimu inungortut ama tuufut haakikkimun ammissapput Christian Jacobsen qoppa amisiullermeernerum taan kuanerappo taavuluma nanuummi Nikki Kleist Alessa Shurian is also in the Belkarsli Periandikungam, the Metamun, the Windam Yapasit Pai. Nikki Kleist, Kartumingan Nasser, Periard to Singapore. Mammik, 1,35 meter, Sjuslammanen med koppet. Det ser man 1 meter foromot. Utlande rapport. Da mammik, så de og nye rati kunne misse ut som siste masse. En hjertelig 1 meter foromot, Sjuslund Beriessak, Vivi Mathiesen, ikke altså mange andre så. Nishuni Pekipa, the Sultan Perian, not the Gino Rapo. Pesha, ame inoxlu. Vivi Mathiesen, jeg som ingen anden så, en midte formet på jeg at tabe og masser af sådan. I du tænker også, så skulle jeg da sådan på jeg sådan nu. Siunak sopa, am semasa sot ireng gupok. Vivi Mathiesen. Jeg har så mange andre så, en meter for åben. Se minut sit pingasut. Berjalan sempi fisar sampai.
Amma Pingayot, du er tænkt dig, der ser du Vivi Mathiesen, en metaforme, Gislipor. Der var Petra Amundsen, umændt af min gange og så, en metaforme, man siger jo som meget sendt på det, jeg sagde. Så jeg på sin gruppe, betrætte mig ikke, men op på sin gruppe. Hvis jeg kommer, så vil jeg måske vide, at jeg tager op af Christine Jacobsen, der er som min gang, og så er det længe op. Du får tage ikke med dem, så kan danne dem, hvis du ikke kan se det, så kan du med dem bare gå til en af dem. Der kan du se også lidt. Andre til en af dem, så må du med dem på kisser og mukua, de vil også se dig lidt. Når man ser på det, når du bliver kan, er det lidt. 2000. Fjerde med sig simpelthen nogle gange. Du kan slappe bare. Du er til simpelthen gider. Damatumik Christine Jacobsen er besat, men er bredsat. Borto synes jeg, at jeg på sin ikke du alt ni unyder op på sin bæ. Bissin om min sol. Du nu er mit alt en bissin kun i sol, at du sin næste er oppe. Så Christine Jacobsen. I kan også min gang også. Borte synes jeg ret mand, der går 10 meter for. Jeg kommer så søgen over sammen, der går sådan op, der kan nogen der tunge an. Hej, du er en gang, hvor kommer du sige det? Inisit ko man ni nisikyat. Amma. Apa saya dua tinggi dah. Sudah dah cimpel yang bisa kapok. Desa. Petra Musen Nip. Vivi Mathiesen. In metaforum kisah apa. Petra Musen Nip. Umen namin gandar su. Siu sommer namen in metaforum itu tahan di kuwa. Christine Jacobsen ikas amin gandar su. Manna. Inga yusha, der er sætteligt bjerget sabbo. Men nok på bisserierne, men jeg er nok der syv til i dag. Bisserierne. Det er så sønt og sønt i. Hun er misret dannet. I med det er så sæbbet. Jeg kan under den akkurat op, ikke sådan en gang nit. Ellers kan jeg ikke. Hun er misret en ressag. Hun er nok når den akkurat af, når man sådan en gang nit. Niltjom. Der er finning oppe, når den akkurat af det, som hun er mindre, der er slagt sæbbet. Sige sløsning, hun er misret en ressag, sådan en trippeljom. Giser du, når den akkurat af, siger man ud. Han kan gå sammen. Der er så bare til at bedamme, når du nok er der til mig at slagte sig ud. Sige sløsningen af misotis, så var det one hand reach. Giser du, når du nok er der bliver skrukket en gang ned. Men når misotien ret, du sagde så også one foot high kick. Unge under misat til mig at sige os op, der med du måne. I sin ikke, at der er så. I sin midt, i sin midt, du kan sige sig ud. Men når du er så.
Christine Jacobsen, Bingøysa. Marie Sølvmann, der bliver også sat på. En meter for. Med ud af ting i dag, det ser du nemlig ud. Marlo er den og putten ikke klar til. Nu med ud af tisse på. Ikke klar til at råde mine andre så. Nu minus 7 mine andre nit. Nu minus 7 mig, og nu med at tage så. Men det er godt. En meter for området, når jeg selv den bliver op på. Der er andre sjovt i, der er masser af sjovt sammen med mig, du har tæt op med. Og med dame, hun er misjøret lidt, hun er med at have lidt, hun er bare andre sjovt i, sjovt sammen med mig, du har tæt op med, hun er 5 cm i mig. Bort du siger lidt til den andre, men du ikke har tæt op med, men nu er det en for, at hun ikke tager op med, at hun er så rart lidt, som jeg siger det nu. Mm, tjov. 5 cm med ham i det mokte, men der er brugt, du lagt det på syvende. Så. Du gør sin i ham. Centimeter ikke mokte den i, men du lagt op. Så det går op på mig. Og så med syvende, når der er det gange til, når du har gørt noget lidt. Hun er min rand. 2 cm med, der er slet ikke mere unge i dag. Så. 2 cm i ringer. Ja. Gekleist. Sie ist am Morse, ne? Hier wird Zingi da. Bis hier hat Tom noch so. Schuri, machst du auch Amo ni maluni anrarsinnaru pissariarnermi qummuinna pissinnersut maluni pissinnermin siumu ingerlaatigalusu pissinnersu Nikki Klaist Kalau tu mungkin nasok, biar sopok. Siul tak itu tinggal apa? Mana gua okey aku tinggal. Amat terlihat itu tinggi lah. Muka kau kat tinggi, tangan itu sudah agak sedih. Si zaman nampuk. Mana mud petra amusin, mana mingguan nasi kisah atas ni inform. Si mesin itu, niki kelas pingai usha, mana kau boleh tu senggak betul betul tak kau senap. Klub kat tinggi kerusi. Nomi Arctic Sporting Games mingannersu ilitsersuur tassuum timersuuti ilisarnaa taasailaat klubperatigiinngikkaluit ikiuqatigiilluti kikku tamarmik pitsaanerpaamik angusaqarnissaat anguniarlugu siunnersuqattaattarput Arctic Winter Games sattun malinnaasaleqqaarat Tak usung ada dalam nak tahu susu usung. Tuh, itu. Sungguh sih masih sini dah tanda tak aku sih yang. Tista nama,
Mumma timersuut maam timersuum tissangaallus isut nuannornissu taasiilagisanguutsiarpaatan unammiwaarnerna taatsimus taatsimaornormi misigisarne клуппекатигингккалуун нунаккатигингккалуут кикку тамаарми имминну киоқатигиллут қиммассақатигииттарт таамаппа сусиссаақатигииттут сута никки клашт пигаюсса инмита форма ториассаллуни пиаарпеқ никки қақортумингааннэрсуу унэммерсуарнэрми амми лисэрнаатаасартила таан писсагэнерит таккуттарнерат писсагэнэрмик таммой таллини кивиппа асси писигисаттунгутингуани тассимааппу минутти атаасер агунгидаарапа тассалу Петра Амусен, Уманамингааннерсо, кисангоруппо аюаво, таава такусаарпу, куллааллатсинеқарнissaan пиумасақассанерсо. Абдуминаадинссагами портуссусеққану, қаффат қаффанеқартигиссанерсо. Таава амугуни массак писсагенақутаасила укуа тукерсингитсоортут пингасут тамам пингасууллутик налигеэққиссаа қиффиссаарамик таа иниссинниуннissamут портуссуси асси аллаанерулаартаа тоқ ниарпусиппаат аффаата таа 2,5 см аппалаартуссаассаа таманник такусиннааситтут ууманнами Петра Амусен торнерини оқолоқатигиннippo каффааниссэ минут аққартуисимарпасippo Петра Амусеннип ууманнами исилерпаа 2 метр. Кэкка. Таннерана атсангуила. In meter forming and it 2 meter in. Шо. Таннерана таасия киларпаллаарай. Шо, аюна таппуугангатсаа килааси микингиккалуарта аюна ниаккуаккулааси мага. Шо. Тисса. Петра Амусен тамаш биви матиэсэн на петра амусэн петра амусэн ни суу тамашиллун актикуин дикимсими рекордти қангингатсиарпа қангингатсиарлуу миссакку тукерниартуссангорпа илуатсиссагуниу қақагуугалуарнерсо аа актикуин дикимсэр тоқаққилерпи унаммиартуну илаассагуни писсаганаал ассутуу ма исситтормиут писсартассаат тааманниарпасиппаам малуннарами укиуни кигуллерни питтрап ангусаи ингер коммуи ингерлаарусаарами таннериунарту пилуссуу амми силиттагаалереерами таа артикуин такиимсуму илаасарнерминут тасаман инисиннеқаарпор тассалу периарнерит пингасут периарфиссаралуит Петра Амусен таатакусиннаарпут торнери туммеққалут никуиппо тассаимааппо илатагиатарлаттагиатассалаагиннарпагулуунниит периарне акуанеқартуссаагами таамааттуми тасқаниттунгууллугу аюна туммеққану никуиллуни периарне наккутигиниарпаа томбариуллуни аамила таанна наккутигинарторуиссуусарами
tuda annerannera tekniikkia tamarmu nakkutigeqqissarlu portugatiarto imma angusarnikuungamiu qullagaatiartippa petra musinni so sumiusarluarsimarpasinnera assu ersai писсеқаттаарнерну ам питра ам пиккориффеқарту малугиниарнеқкуакку униам эққаасиннау арнани инерсимасуни актиккун такеемсими туфу таакиккимери кортиақаангерпа а 4 см имит апуна илуатсиссагуни илуатсиссагуниу 2 м су исса 1992 симикалаалли исситтормиути марсуутааннаар тик спортим пеқатаасалерпу таамани тааманернингаанниит инериартор писсанганарторуссуарми ингерланикуу сиуллерми қумму тукерсериақаттаарнерни калаалли тинорсагаатсиартарникууппу мааннакку исситтуми портуэрпаат киса тикиттерпаат тё Петрамусен 2 м сиуллэрмерлэм силиссаллууман пиарэрпу
sien sjuklom når når min sorgløn kan ingen under pågå du er i dag. Det er vi træmmer sin beslag på at andet i nu sådan i angelslandet besætning om det. Der er også en ingeniør når min penge så du kan sørge at du sæt informatør infor misani du kan sørge når min affænd institutioner in 37,5. Der var det sådan i pinges øjen om mig, du kan se om mig, og gå i natte af mig på kvarteret så. Der var mig, så jeg sådan noget, fordi du kan gå ikke. Der var mig til vinde, du ser nu så. Det er sådan. Jeg kunne ikke kunne sige noget. Jeg kunne sige, at de nu så dog kan gøre lidt. Vi har også kommet sig der op, der er ikke sådan det. Men når vi så ser bier andre så er der ikke nok på bomen, når vi udtager sådan rapport, hvor du så siger så. En i sådan rapport, 1,37 meter. 0,5. Ja. Der er andre sager. Nu er vi i sådan ikke også meget på sykkemikko. Så. Meter, centimeter, millimeter, der er noget slået. Ja. Det ser du. Det ser ni. Bedre, det ser du. Det ser du. Vi er ved Mathiasen. Vi kan også mange gange noget så. Der var Christiane Jacobsen. Vi kan også mange gange noget så. De ser du ikke, de klæst. Rådte mange gange noget så. Det ser du. Du lidt ud ind i sin nye ud, nu med umænda med det under med bud. Ja. Vi sænger nok på. Det ser umænda med bjerget bud. Det ser du ind under 37,5 centimeter. Men det er godt spredt fisk af vand. Siv livsak. Vivi Mathiasen. Centimeter besunget kan du at du kan sige en centimeter er deres magtlunget der er at du med dig sagt bare det du det går at så centimeter binger jo der for kopper kan sige en af mig går nok op du er tippa Vivi Mathiasen jeg har så mange andre så sultaner min om at tunge om mig kunne kæppe. Der var du slutten på Ries Sark. Christine Jacobsen. Jeg gør som ingen andre så. Christine Jacobsen, jeg kan også mange andre så.
тассуна илуатсиппа сиуллернерлуни илуатсиппа таатуллиутиссоо нумми ники клайст гаортом гаортуминганни ассаа сантиметр 2.5 сантиметр ингуа ассааматунна ила тамасиллуни кристина якобсен виви матиасен сиуллернартми тукерсинерминни сюльве кулаккерпаатна таникки клайст ойартуссин сиуллерми тукингитсуссагунио тас норму фиарнгуссоо Сиди же мати на рапут. Иду отчинги да. Та си има по. Норму трейн гапшел виннет тут махло ярмата. Та норму трейн тут. Инишиппо тасса укунанукиоқатигиинни аюааваар питраамус нууманнамингааннерсоқ норму туунгорпут виви матиасен аама кристиан якобсен икерасаммингааннерсут кисалу норму триингорлуни никки клайст қақортумингааннерсоқ я пиллуаққуу таава тасса агутит инуусуттуаққат 2004 мисассиму инунгортут уна минисаат Ja. Angin yang wakar lagi sah. Wani tu nama susut. Tes. Ami si sama pun. Ami si sama pun. Mana ini nombingan nak tukar sini tak? Tama mik aku unam susut lid, mesti nafis sesuatu itu di sini. Umen nama itu. Unam misa put. Tesa put nikas klasen itu di sini. Mira Olsen umen nombingan lid. Jakob Stade, Umander, Mads Thomasen, i gang som mange andre så, der er gået slet til Fisavats, 160 centimeter. Der var hun i aktikunde gennem sig ret, der var med om med deres rekordtiv, så 2 meter 39 centimeter. Der er gået aktikunde gennem sig, senge til Marslundingen, et rekordtiv, de fine rassimer, 98 centimeter og 2004. Alles kam jo der med den nummer. Kan rekord til at dem nok så tager sig med put. I da. Nu skal du også blive rørt op på dig, og nu mener jeg slet til sin nang op. Sæt i løsningen nit, Nikas Klassen, Perjørne Sandhuts mand, der bjerre på, der er en Nikas bjerre på. Umanom mig, og der græder jeg for ud. Umanom mig bjerre rør på dig. Umanom mig ret langt sak. Jeg synes, at de så er jeg på dig. Der er det så. Og man er jo nemlig nok. Jeg har sagt så. Jeg ser du dog nok på dig med TV, som er fire siden, du pinger så at det ikke under min finere, med din her finere. Så. Det så. Prøver nok dem ikke. Som ikke gør sådan op i det, at du ikke går op. Der er det så, men når vi bliver rørt på dig, det er så. Jeg går et område, så.
тусусэринеқартуссамут инми татрисимут инисэрериарпассу унаммина қааллартсаа Ja, ich ihn nachten. Mein Nekut. Zu Fuß heike ich mir. Du kannst so ja getastet und im Minerit ist ihn nachbaut. Du kannst ja gar nicht sehen, mit Seko als 18 nicht sehen. Da kann ich nachbaut. So ist ja mein Moment mit Bier, Bier auf das ist tut. Das ist Nikas Klaasen, die Lüsen, die Schüsselschüsseln, Periessen, die man Bier auf sie mal. Иллюсани культуралллорсуани сэрмармиуни унаммиппут сиуллерпериарнэрсу сиуллер ликас классинни пилуатсиппа таава умманнамут Миду Улсен маннаккут периссаа укуангилаарпасиккамик нукапписсат соорлуун португаатсиартуамма тикиссиннаассагаат Pulukka, afvalasuni, tommoi vuoko. Amma, Miru Olsen, siuslammannammi, tukarsio, Jakobskäl, omennemingan nosok, männe perissa, eikö edullisen portusutti pyhjien piarasada alpun. Jakobskade, og man er min gønne og så kunne jeg især det der. En anden kunne et omring i gældvarslen i dødnet, en og så vidt uden, så vil jeg slænde ingen ud. Og det er til retar og sådan der, så må det bare andre, at jeg siger en ressort, lige og begynder om lidt. Ja. Bissinder mine, går det lige vidt andre? Ja. Aina, rupukataa teokitaapaa, maana runginna myyin unge uttorsluu. Iduva tsingikkaa tässä, ku tässä finaali mut anguttut. Angunni utsalani kuuput maksip kammetaani. Una inmititros aslohtsifitsi. Kangelani kuusimissuat. Ammatusli aakuun rangirak. Jakobskade. Ja, mig, vi kan jo sige noget om mig.
Nu er det bare, der var det mange, der kunne smash to mæsken. Nu er man ikke der som ingen andre så. Amma tani da unimnersuarnerni takunneqartsinnaasarpu sapinngikkaluarluuma pissanganermi akullugu kukkuluttoqattaarnera piarersimaruttarami isernijuta arpalersuallakkami inmiitatris tukeriikataappa taama annakkut in 65 Ukuunam misu sisamakkartuinnaagami 5 cm meqarfaqattaar. Iluissaniin issoqernikuuga taamaattumik tassa Mikas Klaasenni periarnissaavutaqqiinnerpa. Soorlumi julissaam seqinnerissukasuk. Soo. Ila. Idolisjonik Nikas Klassen. Der er massivt som andre midt og tippe i 1965. Der var Uman Namut, Mette Olsen, Uman Namjo, Manne Kutneries Sark. Sjøslommernummer i Sander, Korpa, Jakobsgade, en midtertrist, Bingøs Sander, når man tager det, kom det godt lov, en midter, 65 grader om middag. Sjøslommerne er et ting i dag. Så slår du mig på usser som er med det så. Og det er jo der ingen, der er bort, så siger jeg jo ikke råd. Passaan ondra idu atting ila. Der er manden akkut spinga yssa, misil isussa saak, Jakobs gade, umanda minga andersa, 1 meter 65 simut. Am bortu susa sorslu bisinna minut inok basingik kadua, pa tiknik kita ja gymmak. Det er den sungi usartanderit. Nyt har de ingen så bizarre retning inden mig. Der er man nu nok for mig om at der er på en musik sat. Så mig for at der var retning inden mig. Det er så tæt på nu sådan at man tap. Der er med det så nu så fri selv ud. Semmoinen on nanni koraa. Otsi kuinti kämpsi tullari tahlesi. Minä meri jätsimi ja plennimi. Pissahtaa sahtu tämän tjuusin tjuumingan. Otsi kuinti kämpsi tullari sille pissahtaa sahtu. Ja minä olin hän. Minä olen saanut omaa miruutipaa.
أنار لين نهان قصد كنت الصوت طرفين شو مش أطلني قولوني أتكون إيش طميوني يبلاني وكي أصلت بالشرطة وشنو أنار شاس أصلن يا صار نص مغاش بغير بيك فيش نجد واشوا أتوصلوا ماش توماشن جوز من عن نصر إن ميدا فمتر شمت دوكر سيوك من لو إن ميدا هالفير شمت وطلال لن ربوك إلو لشاني نيكس كلاسن من نكوت بيا ربوك Sendingan niche pergi atau kan sama. Tak kena tak pun. Niche si siuri siu sama nom kotak pay. Jakobsgade bedre andre sjuli i Marslupping af Østsand og Norm. Nå går der om det gode sødt, men jeg kunne til en meter 70 minut, bedre at du sænger på. Corona mod det sagde jo så sønner et mand, en jeg slår jo op. Så når jeg som vi finder sig ind i tunne, giver jo så sønner et en jeg slår. Giver jo så sønner sit. Det man gør som er der op, der er bag, og når man svarer noget. En jeg slår jeg sig sæt, hvis jeg kan arme op. Hvis ingen nart, det slår når man slår ting, så det er som er sin nat i dag om andres. Amune bare andet, det er så sådan en sag, det synes jeg ikke kan mig. Hvad så? Men det er bare at du ser så. Fias, apa sahaja ni, mesti disesuaikan dengan kopi atau. Sungguh ikut waslu ni sungguh berikami. Tama tu mungkin am berian nutut natu sungguh rapuh. Tapi rumahnya pengusaha, masih diusaha sah ini mida hafiah semut.
сиорнатиугаамми лай нуи пингуатаани тимерсуутиқартартут тайквантуми тимерсортаарнэрми каар икаарсаариартарникуппут суу массаккут таамат туннутиаақутақангиккалуарлути ааллартиттартут такуссаасар суу малуннартарпа аама акилинэрмиу атлетиккартартут аама аторлуартараа малуннартарпа ида тсаама атасиарата сиумортарпагут исситтормиуту наммиуарнеранни иноқарфинни инуттоорсуунгиккалуу нингаанмерсут наммиартоқатаасарпу илаа пиккериллуиннарт нанақарфеерингуармиут пиккериссоруйуссуи артикспортимиу наммисарнерми амма килинормиу наммиуараллараангам такораннертарсимассаппут ида Игэшэник мишилиссаа Якобскэ умэнэнгэаннэрсо къиммила 70 2-3 киккими аннаккут мишилиттуссангорпа Тэсэ минутит пингасут идуанни париартуссаао Сүйнэн тукэрпа таамаалэссуни тассууна периарнераатор туссаатиннекангилак Якобскаэ 2-3 киккими имитал фиасэ унгиннамиук номофиаату тиниссиппо атутакориартсуу мас томашин гасуммингааннэрсоо имитал фиарсимут сиулиини исарниута уникааллааннанилуунни периартарпа амбуэн гочэнаарсэн алтайн мита фиарс тэшэрманнак иммита фэммаар фиарсимут киллерикатаппут пигэшуиннангорпут мааннуун аммекъатаасут итулиссани сиуллиуссаппут никас класэн сиуллиуллан периссаа идүришэнут нориаутта ин мэдэ фэммал фиас сиуллэрмаарлын мисилиссуа парсоушон наёп шин пекатсиарсма маммагу периарнертут наатсорсууннеқарпа аппаша илмита фэммал фиарсмут периассаа Kesklassen i Lydissani, 2-3 kikkimi, i midte 75 som der passa, hvis de selv en bjerre sopper. Det var tippet. Du kiggede du ned om manden mig, Milo Olsen. Ken siuri siulla mannam tukertanni kuva. Fis
sauvegeon bizarre in femmal fierce pierre finish and da man a good master mass ni gas mingan no so presa to se when to foot hike kim and no khatas ki udo to pinga swinning on ni kup ammashi khamna nom ni ngsan na kupa Der er manden, der går til 1 meter 80. Breder fisk af vand. Julie Sønit, Nikas Klassen. Og nu siger de, at jeg består en anden om, du kan det gode, ja. Du kan så op. 1 meter 80, Simon. Du kan sidde anden om, kan du ikke slæve med andre, så. Situationen, som er såret i fik næsten gået, og til sporten, er mit godt af fra den niveau. Det er jo sammen nok i en meter 80 mod Nikas Klassen. Og med et tippe. Der er du med Olsen, nu man der med mand der kun til en meter 80 mod. Så vi sammen også en beredt sag. Pakisien maisikket inisisi mangat. Teknikien isimissa. Aiku suorta olisi suuri ohpeita. Tässä on misaktimia, on misaktimia, äsiinit, tumit. Periyusik andre, takun rasin nasak, ida apelasoy suak taktut, ida apelasopi annet. Ida rastap wa muningan naktut, ida apelisat bisayaratin. Wain parang sarok kami tamang tumik. Milo Olsen, apesa periyusa. Pingaysa. Pingaysa. Sure. Pingaysa. Юлли марлу техник гитиут Ахпарс угаатсиарниарпу Тю Mille Olsen, siger de, siger sammen om, at du er til den gode, ikke? Mm. Det går. Åh. Han måned, at du er til det der, det ser ud. I der. Jakobs Gade, umændt af min gang, og så på Klivborg. I en midt af 80, hun blev jeg selv, ikke? Det ser. I en midt af 80, hun kan lide nommen, og når man kan da spænge sig ind, den går på. Og gå du slutter med at du er til sig person. Hjemme. Jakob Skade siger sammen om, at gå under rapport.
Kadusliupok masturbation. Siudini. Siudituarsvam. Masturbation berøren. Ja, berøren. Der er mange kun en 85 minut. I du det sendt bjerg og smuk på damatum i Nikas-klassen. En meter 85 minut, så er det også en bredse, så bliver op. Sjøvdige. En meter 80 sjøvdige. En 75 er på sanderen om, du kan det gode. En meter 80 er sammen om, er du et slå. Men det kunne en meter 85, der er du seng oppe. En meter 80 er bedre end mig. Der er Mads Thomasen. Hun er oppe og sylter i du har tænkt et torpok. Hvis jeg er tært, hun er oppe og sykker mig ud. Du kan rige vissen.
сиуллеқ илуутсингутсоора писсиннаарио пасингиккалуарп наммассилиссартавиа таанна илуутсингилаагиннарпасикками Klassen, det er sådan en gang, der så en meter 90 mod Abbasa, der er så sådan bjerg op. En meter 90 mod Kislin Nomme, hun har mistet Marsle Vinden op. Nikes klassen er med Mads Thomasen, det kan også en min gang, der så. Jeg vil kunne tage ind, at der går Nikes i Bohemik. Kanuet opsaksiaan senarwani. Inoppa. Pohjannam jäppäni ammi duetsingit soppa. Pohjannam kiullak. Pohjafissaidoppa. Uweni unemmi, unemminammi ni pohjaa, pohjaa kattaannan ni nikes taavadu mäs tumäsen ila. Jop. Писсериарнери ассигингсуса апеккутааллутик иниссиннери аама иниссиннерартарами пигэшаа маннаккут тасса мисилииссаа Nikes klassen, 1 meter 90 mod. Hvor du har tjert, du kan sige om, 1 meter 90. Jeg har mig, du sagde, at jeg tager. Der var Mads Thomasen i Garasemmi, Garasemmi og Mændami. I midt af 90 imod, Sjøtler Morten, hvis I lige så. Uden i, du kan se noget af Bekudalsen i. I midt af 95 imod, hvor sammen rart du sagde sattel siden i. Sjøtia, i midt af 85, er på sanderen om i. Du går bare, i midt af 90, der går så op. Ano kaya duwet siya siya na ka? Iduwet siya nga. Nurak pa siya ka. Ano maswak po ko maksak? Apas na, siya na para sa pisa. Natungo. Tämämmek 1 meter 95 iluotsingitsoa tässä ruoppissu. Tämä saadaan nommi iluotsingitsukkut. Amaslessu sieltä näin joku taidun. Amma pakotaidosta on pohtussutsi sallianikin uniokkaaktuunassa. Tänne uniokkaangitso. Se on uniassa sutsiudu. Tämä siuttuu tarjata. Mennämme pohtussutsi. Amma pakotaidun. Tässä kun ne kivutuuttuni mahtumni.
Nikus Klaasen sivsivsum, misilinom sivsam iduotsitsingila. Der var et tæt indfør med fire simut gildsindom med masturmasen. Der er andre, der er bandet et tæt iduotsitsivå. Der var der er en midt af 90, som bygger jo sandånden om Nikas Klaasen. Bygger jo sandånden om, men at tage et ud til slå. Mads Thomasen er bare på sandånden om et ud til gør. En midt af 95. Der så jo svaren nej op på Nikas Klaasen. Han har sagt at slå der er sådan et. Nissun i begyndte at sætte den begyndte at nætsersøen ressag. Så. Man kan besefine, kan I lave ikke, du kan gøre som det er givet. Ja. Kun det tomme mig, på det rette mig, Nissun begyndte at mig. Kuin usut tuo kapiaa opetta tulisi tuon missä pitäminen tinoksimessa. Anne tinoksimessa piaa opetta ngut tinoksimessa. Tässä on lomuun missä. Joo. Sportsimon er misrettet om i mig inden med mig ting i som jeg tager. Der må man måske svare til rapporten i det der møde, du er med fjerde sætting af det. I dag? Kultur i slåsvært er som om jeg kunne regne, at der er til mit taf. Det siger naturligt, at man så taf ind i, og det er misrettet af mig. Sjone, hun er misset til jeres ret og slog i omvendt. Nu er det tænne, hun er morsvandet. Hvis jeg så rammer Nikas Klaasen, var på sanderen om 1 meter. 95, du har ting i dag. Hun er morsvart til jeres. Der er med, du sikker raslende, hvis jeg så. Hun gør januar midt i. Arctic Sports Greenland, hvis jeg vil have søge, så det retager du ind. Hun er TV, hvis med sådan at eksport vi nå nu slår du godt igen ud af slagtebu. Vi har så også andre gode dagligste damer, ikke også? Men man så du kan ikke sige det endnu kun så. Corona kan du ikke også? I pinder på det. Så, men man så du der må møde det, at der er timoranger med gode. Det bør så store ting i dem. Der er der sådan ikke øvrige ting i dem, næstlig. Hvis at du så under mig, man kan sin recep. Ja. Nikas Klaasen. Binger jo så, men det kunne da 1 meter 95, som der er så. Sjuripping er jo sandt om nogen meter, at der er en god vej. Det er jo, der går jeg til en meter 95.
Ting i dag. Der var man er på grund af netop på masturbation i begyndelsen af min gang der så en meter fem mål fem simut spørger jeg om men kan også hele at tage ting i det så. Under en meter halv fem simut kilden om at passere nogen om at tage det du at tage niveau af. Men det er jo sådan noget med en meter fem og halvfems, hvis det du sænger så. Og går ned, hvis jeg den så. Mads Thomasen. Jeg har som min gang noget så. En meter fem og fem simut. Binger jo så. Der er jeg selv en bjerg op på. Det er jo lige når jeg kunne tage det, det med det, det er næsten putt.